I den østlige udkant af Kollund ligger der en bygning, hvorpå der står Haus Kvikborn. Huset blev i sin tid bygget af en familie fra Flensborg, og efter 2. verdenskrig købte ægteparret Martha Maria og Johannes Jensen ejendommen. De oprettede her en café, som de kaldte Café Egely. I 1964 overtog Socialdienst Nordslesvig ejendommen, der efter en større om- og tilbygning i dag består af 15 dobbeltværelser og 2 enkeltværelser. Herudover er det en stor spisesal, en opholdsstue, tv-stue, aktivitetsrum og et køkken. Vi besøgte Kvikborn en sommerdag i juli, hvor arrangementerne i den uge hed sommerferie for personer på 50+. Afdelingsleder Hans Grund fra Socialdienst Nordslesvig fortæller. Ja, Socialdienst Nordslesvig, det er ligesom det tyske mindretals sociale arbejde, der har en, hvor vi har en paraplyorganisation. Og den paraplyorganisation, det er ligesom, hvis man sammenligner med et frivilligt center, så er vi administration, vi er overordnet organ i forhold til 16 lokale foreninger, vi har. De 16 lokale foreninger er fordelt over hele Sønderjylland, og ud af de foreningers midte er der så valgt repræsentanter til en hovedbestyrelse. Og den hovedbestyrelse sørger så for det overordnede sociale arbejde i tysk mindretal. Og det er der, jeg er ansat som afdelingsleder. Vi har, ud over det samarbejde, vi har med de lokale foreninger, så har vi ude i de lokale foreninger også ansat nogle familievejledere. Og de familievejledere, de er så bindeled mellem medlemsforeningerne i de lokale foreninger, og hovedorganisationen, og så er de samtidig også dem, der hjælper som bisider, rådgiver, vejledere og støtte i forhold til alle mulige situationer, som vores medlemmer kan komme ud i. Og det kan være alt lige fra fødsel til dødsfald, hvor de går ind og støtter og bakker op omkring. Det er kommunalsystem, det er sundhedssystem, det er også samarbejde med præstesystem, og selvfølgelig også samarbejde med de øvrige organisationer i det tyske mindretal. Så har vi under vores centrale administration også Haus Kvikborn. Og Haus Kvikborn, det er der, vi er lige nu. Det gør jeg, hvis jeg måske vil være turde på. Og så siger jeg, ikke i Hausen. Og så måske knakken. Ja, ikke i knakken. Hvor i varmen? Ja. Selvom der står sommerferie på programmet, så har de to ledere, Christa Schröder og Anna Berndt, indlagt mange forskellige aktiviteter, som for eksempel stolegymnastik og forskellige spil. Men i højsædet er hyggeligt samvær. Og det er det mig, der er. Jeg var allerede her sidste sommer også. Ja. Hvad får dig til at komme sådan et sted som det her? Ja, det har lukket mig sådan lidt afslapning. Samvær med nogen, som lige som mig taler begge sprog. Og de skønne omgivelser her, det er helt fantastisk her ved vandet. Og huset er jeg også super. Altså alt det har lukket mig til at komme. Jeg har tidligere været her ved enkelte arrangementer. Og der kendte jeg huset, og da jeg så læste det med det ophold her, så synes jeg, det var noget, jeg havde lyst til.
Så og sidste år var det ja helt pragtfuldt, og så har jeg straks meldt mig igen til i år. Så det var jeg klar over, at der ville jeg med igen. Så. Nej, de er så meget nach rechts. De var så meget nach links. Jo, jeg kan godt lide omgivelser. Og så kender jeg huset, for jeg har været her for mange år siden med mine børn. Og jeg er faktisk den yngste på dette her hold. Og jeg synes, det er så interessant at høre, at de ældre fortæller fra tidligere, og nogen har oplevet krigen. Og det er så interessant at høre, hvad de har at fortælle. Har du været her før? Ja, det er mange år siden. Der var jeg her med sådan et fritidsophold med børn. Og så kender jeg også nogle af de her personer fra sidste år. Der var jeg med på et ophold i Polen, et valgningsophold. Også med tyske mindretal. Næste år vil jeg i hvert fald med her igen. For vi har været sådan et dejligt hold, og vi hygger os om aftenen, og vi griner. Og det er ligesom om vi har kendt hinanden hele livet. Det er det, det er jo. Det er jo det, der er dejligt hernede. Hun gør lige, hvad du har lyst til, jo ikke? Læse i en bog eller gætte krydset tværs. Det er sådan, at Socialdemokratiet også læste, vi havde lige sidste år, havde vi 70-års jubilæum som paraplyorganisation for de sociale lokale foreninger. Og i 1964 købte man så det her sted, som dengang havde en lidt mindre størrelse og et ældre stråtagshus, som man godt ville indrette til en slags rekreationshjem for enlige møder. Og det brugte man så med den målsætning frem til en gang i 70'erne, hvor vi fik problemer med brandmyndighederne, fordi at det ikke var tidssvarende, og så blev man nødt til at gøre sig nogle overvejelser om, hvad skal vi så stille op med det her hus. Det stod ubrugt i en kortere periode, og så fandt man nogle midler via indsamlinger, via støtte i et mindretal som helhed, og fik renoveret huset og gjort det brugbart til ophold hernede. Men det fik så et nyt formål, ikke som rekreation til enlige møder, men blev sådan mere et sted, hvor man kunne afholde kurser, seminarer, forskellige ophold for medlemmerne i det tyske mindretal. Senere blev det så udvidet også, det blev næsten gjort dobbelt så stort, og fik selvfølgelig også flere kurser og en bredere anvendelse. I 2012 fik vi så bygget det hele om igen, hvor vi fik alle værelserne udstyret med badeværelser, og det øvrige indvendige blev moderniseret og mere tidssvarende, fordi at det er jo efterhånden sådan, at store fællesbad og sådan noget, det var ikke så moderne mere. Men for ligesom at lave et program til det her hus, så har vi nogle overordnede udvalg, som sætter sig sammen af repræsentanter fra de lokale foreninger. Og det er dem, der primært laver et program hernede til, det er et udvalg for seniorer og udvalg for familie og ungdom. De laver så nogle års programhæfter, hvor aktiviteter, som vi fra Socialdienst støtter og iværksætter, gennemføres. Ved siden af det har vi så også skoler og børnehaver som medlemsorganisationer fra Tysk Mindretal, og de er så med til at booke sig ind her, hvor det kommer børnehaveklasser, der kommer børnehaver, der kommer skoleklasser og har nogle lejrskoleophold hernede.
og det er blevet vældig populært. Det er så populært, at vi nu har en bookning, der går 1-2 år ud i fremtiden, og så kan vi ikke gå længere ud i fremtiden, fordi vi skal også ligesom have de reserverede pladser til vores egne aktiviteter, de har første prioritet. Ved siden af det, så er det også det, at enkelt medlemmer også kan komme ned og få nogle ophold hernede, for det overordnede formål med det her er, at vi vil sørge for, at medlemmerne får nogle positive oplevelser hernede, nogle positive oplevelser, som gør, at de også har en lyst til og interesse for at arbejde med i det sociale arbejde i mindretallet.